Titel: Stjernerejsen. Det var en frostklar aften, og himlen glimtede som et tæppe af diamanter. 10-årige Anna lå på en gammel træbænk i haven og stirrede op på stjernerne. Hun havde altid drømt om at rejse ud i rummet, at røre ved stjernerne og måske endda møde en fremmed fra en anden planet. Men det virkede som en drøm, der kun hørte hjemme i eventyr. Anna var en nysgerrig pige med et hjerte, der slog for eventyr. Hun boede i en lille by omkranset af høje bakker og dybe skove. Selvom hun elskede sin familie og venner, følte hun altid, at hun hørte til et andet sted, et sted langt væk blandt stjernerne. Den aften var som alle andre. Eller det troede Anna i hvert fald. Mens hun lå der og tænkte på universets mysterier, faldt en stjerneskud pludselig gennem nattehimlen og landede ikke langt fra hende. Hun sprang op, fyldt med spænding, og løb mod det sted, hvor hun mente, den var landet. Da hun nåede frem, så hun noget, hun aldrig havde set før. En lille sølvfarvet kugle lå i sneen og udsendte et blidt, blåt lys. Anna tøvede, men hendes nysgerrighed fik hende til at samle kuglen op. Den føltes varm i hendes hænder, og med et svagt klik åbnede den sig og afslørede en lille glitrende sten indeni. Pludselig hørte hun en stemme. Hej Anna, sagde stemmen blidt. Anna kiggede sig omkring, men hun var alene. Stemmen fortsatte, jeg er stjernestenens vogter. Kun de mest eventyrlystne sjæle kan høre mig, og jeg har valgt dig til en særlig opgave. Anna stod målløs. Hvad skal jeg gøre? Spurgte hun. Tag stenen med dig og følg lyset. Det vil føre dig til en portal, der kan tage dig til stjernerne. Men husk, kun dit mod og dit hjerte kan vise dig vejen, forklarede stemmen. Anna vidste, at hun ikke kunne ignorere dette. Hun pakkede stenen forsigtigt ind i sit tørklæde og løb hjem. Hele natten lå hun vågen og tænkte på, hvad der mon ventede hende. Næste morgen, da solen knap var stået op, gik Anna ud på sin rejse. Stenen begyndte at lyse kraftigere og guidede hende gennem skoven, over bakker og ned i dybe dale. Efter timers vandring stod hun pludselig foran en lysende cirkel midt i en lysning. Det måtte være portalen, tænkte hun. Med et dybt åndedrag trådte Anna ind i lyset, og alt omkring hende forsvandt. Hun følte sig vægtløs, som om hun svævede i rummet. Da hun åbnede øjnene, stod hun på en anden verden. Himlen var fyldt med farverige galakser, og landskabet omkring hende glitrede som krystaller. Det var smukkere, end hun nogensinde kunne have forestillet sig. En høj skikkelse med glødende øjne nærmede sig hende. Velkommen, Anna. Vi har ventet på dig, sagde væsenet med en stemme, der mindede om vinden, der blæste gennem træernes blade. Jeg er Iron, vogteren af denne planet. Stjernestenen har ført dig hertil for at hjælpe os. Anna følte en blanding af frygt og spænding. Hvordan kan jeg hjælpe? Spurgte hun. Iron forklarede, at deres planet havde mistet sin energikilde, en stor krystal, der gav liv til alt omkring dem. Krystallen var blevet stjålet af en skyggefuld kraft, og kun en person med et rent hjerte kunne bringe den tilbage. Anna vidste, at hun måtte tage udfordringen op. Med Iron som guide begav hun sig ud på en farefuld rejse gennem planetens mest afsidesliggende egne. De krydsede dybe kløfter, besteg skarpe bjergtoppe og passerede gennem mørke skove fyldt med mystiske skabninger. Undervejs lærte Anna at stole på sig selv og sine evner, selv når tingene virkede umulige. Hun mødte også venner på vejen. En lysende fugl ved navn Lumis blev hendes guide i mørket, og en lille robot ved navn Tico viste sig at være uvurderlig med sin tekniske snilde. Sammen overvandt de fælder og forhindringer, som skyggekraften havde lagt for dem. Hver udfordring bragte Anna tættere på sin egen styrke og tro på sig selv. Efter mange dages rejse nåede de endelig frem til skyggenes tårn, hvor krystallen blev holdt fanget. Anna måtte samle alt sit mod for at træde indenfor. Inde i tårnet blev hun mødt af en kæmpestor skabning, der vogtede krystallen. Hvem våger at træde ind i mit rige, brølede væsenet. Jeg er Anna, og jeg er her for at bringe krystallen tilbage til dens retmæssige plads, sagde hun med en styrke, hun ikke vidste, hun havde. Med stjernestenen i hånden formåede Anna at bruge dens magi til at besejre væsenet. Hun greb krystallen og løb ud af tårnet, mens det kollapsede bag hende. Iron ventede udenfor og førte hende hurtigt tilbage til planetens hjerte, hvor hun placerede krystallen på sin plads.
En bølge af lys skyllede over planeten, og alt blev fyldt med liv og farver igen. Arion bøjede sig dybt for Anna. Du har reddet vores verden. Vi vil altid huske dig som vores helt. Men Anna var ikke færdig. Efter planeten var reddet, viste Arion hende universets hemmeligheder. Hun lærte om stjernekort, intergalaktiske alliancer og planeter fyldt med fantastiske væsener. Hendes nysgerrighed voksede kun, og hun vidste, at hendes eventyr kun lige var begyndt. Da Anna vendte tilbage til jorden gennem portalen, følte hun sig forandret. Hun havde oplevet noget, som ingen andre ville tro på, men det gjorde ikke noget. Hendes eventyr blandt stjernerne ville altid være en del af hende. Og hver aften, når hun kiggede op på nattehimlen, vidste hun, at der var en hel verden derude, der ventede på hende, hvis hun nogensinde ønskede at vende tilbage.